Mit navn det er Claus Natop, og jeg er VM-chef for VM i sejlsport her i Aarhus. VM i sejlsport er det samlede VM for de samlede 10 olympiske bådklasser plus 2 showcase events. Og det betyder, at vi har samlet 1400 sejlere fra 90 nationer her i Aarhus. Samarbejdet med Cisco og Netdesign har været rigtig fint. Der har været stor hurtig gensidig forståelse for den opgave, der skulle løses, og stor vilje til at løse de udfordringer, vi har, og også få løst de udfordringer, de problemer, vi stødte på undervejs. Vi har følt os i trygge hænder, og vi har jo resultatet her. Vi har en løsning, som fungerer. Vi har jo et stort behov for at levere internet, en solid internetforbindelse til de her mange deltagere fra alverdens lande, der ikke kommer med deres egne datapakker. Der har vi brug for at finde en leverandør, som kan opfylde det behov, som både kan komme med forbindelserne, og så også kan komme med den hardware og software, der skal få det hele til at spille. Lige så vigtigt, så skal vi sikre vores egen eventorganisation, fordi den er i høj grad digital. Vi har 3 bådpakker, som er adskilt over store afstande, og så har vi et centralt hovedkontor. Og det skal vi have bundet sammen med solide forbindelser, netværksforbindelser, sådan at vores event fungerer, så vi kan få transporteret de vigtige dokumenter fra den ene ende af parken over i den anden. Det drejer sig om protester, det drejer sig om resultatlister, det drejer sig om alle de ting, som får den her event til at fungere.